Tollens reagens, som kan bruges til tollens test, er en basisk opløsning af sølvioner, 1 som man kan lave milde oxidationer med og dermed teste for aldehyder. Tollens reagens er dog ikke stabil, og derfor kan man ikke opbevare den på hylden, så man er nødt til at lave den lige inden man skal bruge den hver gang. Og det gør man ved at blande søl-1-nitrat, natriumhydroxid og ammoniakvand. Først blander man sølv 1 med natriumhydroxid, og der dannes med det samme et meget kedeligt brunt bundfald. Bundfaldet der er dannet af søl-1-oxid, og det stedværelse understreger pointen om, at det ikke er så lige til at have søl et -ioner i base. Derfor tilsætter man et stof, som kan virke som ligand på søl et og frigøre dem fra oxidet. Det kan ammoniak, og på den måde får man dannet komplekset diaminsøl-1, som er letopløseligt. Når væsken er helt uden bundfald, stopper man tilsætningen med ammoniakvand, og tøjens reagens er så klar til brug. Når testen skal bruges, så blander man bare det stof, man ønsker at undersøge, med tøjens reagens. Indeholder stoffet et aldehyd, så sker der en oxidation af aldehyd hen til en karboxylsyre, som i en basisk væske som her, jo vil være en karboxyladion. Og der sker samtidig en reduktion af søl 1 som bliver til fast søl. Det faste sølv kan enten tage en form af et meget sort bundfald, eller være mere metallisk, som det også ses lidt en kombination af her, hvor vi tester med etanal. Etanalen her reagerer forholdsvis hurtigt. Der går cirka to minutter, og der er ikke brug for at gøre yderligere for at se, at testen er positiv. Der er et klart sort, lidt skinnende bundfald. Nogle af de hyder, f.eks. her glukose, kræver noget længere reaktionstid. Og hvis man er utålmodig, så kan man sætte dem ned i et varmebad med noget varmt vand. Men den længere reaktionstid giver også til gengæld nogle meget flottere krystallisationer, hvor det er meget mere tydeligt, at man får dannet fast sølv. Præcis den her metode var også det, man i gamle dage brugte til at lave spejle med, og arbejder man forholdsvis rent, så er det faktisk rimelig nemt at få et meget flot sølvspejl. Når man er færdig med Tollens test, er det ret vigtigt, at man kan se resterne med det samme i en saltsur opløsning. Det skyldes, at diamin søl 1 komplekset som er dannet, rimelig nemt kan danne søl 1 nitrid som er et kontaktspringstof, og som sådan set selv virker, når det er lidt fugtigt. Ingen kvalitativ test af stoffer er jo helt perfekt, og der er også nogle væsentlige stofklasser, som vil slå positivt ud på Tollens test, uden de egentlig er aldehyder. Det mest væsentlige at nævne er metansyre og såkaldte alfa-hydroxoketoner. Det vil sige ketoner, hvor der sidder en hydroxogruppe lige ved siden af. Og det var, hvad der var at sige om tolvens test. Hvis man vil se andre videoer af den her type kvalitativ test, så kan man se her. Og hvis man vil se lidt mere om, hvordan aldehyder laver de her realisationer, så kan man se den teoretiske video her.